Jeffrey. Jeffrey. Hvad laver du? Jo, hvem er det? Jo, hvem er du? Jo, hvem er du? Hvem er du? Hvem sælger for dig? Hvad laver Ja, du? det er vores hud. Hvad så, Jeffrey? Jeffrey? Jeg er til et jobinterview. Nå, ja, okay. Må man spørge, hvad jeres problem er? Må man spørge, hvad jeres problem er? Ja, det er godt, du. Hvad er det for fuck er dit problem? Hænderne op. Hvad er grunden til at kidnappe mig? Ja, du går rundt og sælger på tydeligvis. Det gør jeg så ikke. Gør du ikke? Nej. Bro, slip for mig nu, bro. Slip for mig. Bro, sætter mig ikke på, så. Hvad er dit problem? Bro, vi skal lige finde ud af noget her. Hop ind. Hvad er det for en bande, I er? Hvilken bande vi er i? Bro, vi fucking Nakamura. Så? Altså, jeg har ikke engang stoffer på mig. Hvordan kan jeg så sælge? Hvad vil du så heroppe og lave? Jeg skulle ind og hæve nogle penge til pantelåneren, så jeg kunne røve nogle hus. Jeg kommer til at visitere dig. Hvis du har pistol eller andet, så tager vi det ikke. Det er kun, hvis du har stoffer, okay? Tag mod kørsel. Jeg visiterer. Sæt dig mig på tæt, kom. Mhm. Hvad har du flere procenter? Hvad siger du? Har du været ude at sælge mig? Nej. Det er mærkeligt, at du har alt det her. Altså, hvorfor tager du mine kontanter? Hvad har du været ude at lave her? Jeg har fucking gravet grave op, altså. Hvad laver du, siger du? Altså, hvad fuck laver du? Og vi tager en telefon og ret. Hvad fandt det med? Kom nu. Hvad fuck siger du? Kom nu, altså. Dum eller hvad? Nej, jeg er ikke fucking dum, hvis du gider snakke så fucking tydeligt. Hvad er jeg med i? Ja, hvad er du med i? Fucking læs på min vest i stedet for fucking stille mig det dumme spørgsmål. Else. Nå. Okay, hvor mange er I også spændt fra? Så jeg kan sige så meget, jeg skal ikke gå rundt og sælge i vores store. Vi fucking ikke sælger, hvad du ikke fucking fatter, altså. Hvilken bande er du fra? På dig bare, mand. Fucking gravsten, hvor er du fra? Man får sorte penge, hvis man sælger. Og for satan, hvor... Du kan ikke bare rykke med kontanter her, mand. Det er her, hvor alle vil sælge, mand. Hold nu, altså fuck. Altså, jeg sælger ikke ved Nationalbanken. Vi har vores egen fucking zoner, altså. Hvilken bande er I fra, hva'? Ja, det er godt at bruge. Jeg kan sige så meget, at vi ikke er særlig glade for jer. Jeg er spurgt seriøst. Altså, hvad fuck vil ham der med fucking katten, altså? Han er min kat for helvede. Kom, man. Kører. Ikke sådan.